Halløjse alle sammen. I dag spiller vi LOL igen, bare alene. Og jeg er sammen med Fish, Fiddlestick, Lulu og Demolition nu. Og jeg er Natalie, og vi er mod Wayne, Kha'Zix, Taric, Locane og Jax. Så det skal nok blive sjovt. Og ingen af dem har flash, så jeg ved, ingen af dem er i level 12. Så det er altid dejligt for at vide, eller se, eller tjekke, eller og det skal siges igen, jeg er ikke pro, så skæld mig ikke ud for at være dårlig. Og det er min 4. gang med Natalie, så jeg er ikke pro med hende. Undskyld. Så det skal nok blive spændende. Men så er den snart færdig. Så undskyld, at de ikke kommer nogen navn, det er hurtigt nu. Så er der ikke mere larm. Jeg skulle lige hurtigt åbne nu. En salgstænger, så jeg bliver sulten. Nå, undskyld, jeg forstår det så stille. Jeg ved aldrig, hvad man skal sige i dem her, når man venter. Og nu kommer han. 3, 2, 1. Det er dumt. Det er nok. Jeg kommer alligevel aldrig til at bruge mana potions. Den bruger jeg aldrig. Jeg synes bare ikke, de er gode, de gør ikke noget. Undskyld, jeg var bare så stille. Au for satan. Sådan nu. Et KS, men det skader ikke. Og bare vent til jeg køber meget billig AP, så kommer der til at skade meget. Nu det er ikke særlig meget. Nå, undskyld, jeg er så stille. Ved bare, jeg synes ikke, hvad jeg skal sige. Hvorfor fjernede du Mads? Nå, hej Kalle. Jeg sidder lige og optager. Hej YouTube. Jeg vidste ikke, du var her. Spiller du LOL? Ja. Fuck, det kom som et chok. Det lige pludselig kom.
Hvorfor var du væk i så lang tid? Jeg skulle se cirkusrevyen. Seriøst, det var sjovt. Så er Jeg det blev flækket af grin. Så er det derfor, du var så lang tid væk. Ja. Jeg spiller Arm som Nettle Lee. Ej, der døde jeg. Er du træt, Kalle? Nej. Nej, det er jeg heller ikke. Holder mig vågen. Er klokken 1 nu? Ej, den er ikke engang 9. Er den ikke? Nej. Nå, ups, nej. Det er bare sådan. Og jeg er ikke særlig god til LOL. Snow hate. Jeg kan godt lide dit don't hate princip. Men jeg er ikke god. Det er bare sandheden. For helvede. Det gør sgu ondt. Har du plus eller minus på? Jeg har en 4-1. Okay. Op, snasne. Det gør ondt. Åh, for snagene. Spis mit spil. Der døde jeg. Jeg hader ikke Nettle Lee. Jeg er bare så dårlig til hende. Styrer du hende? Ja. Kan man få dobbeltkill? Nej. Han 6-2. Fin score. Jeg er stadig ikke god. Men jeg ved da lidt om hende. Hvad laver du, Kalle? Se videoer. Spændende. Ja. Wow. Den kanal med den ene video, den havde 4 subs allerede. Det var godt teamwork for mig nu. Hvis den minion ikke var der, så kunne jeg nakke ham. Jeg skal væk. Ej. Men Sepp, Ja. Ja, det gør du bare. Vi ses YouTube. Ses. Så skrev Kalle. Det var ikke særlig sjovt. Ej. Han havde god skruer der. Nu nede han.
Den sker. Går det? Nej, sker det. Den sker det. Den går det. Tæt på. Og undskyld, hvis I kan komme og spise, det kan I nok. Jeg var lidt lækker sulten. Og hvis I spiller med mig over LOL, så lægger jeg selvfølgelig mit LOL-navn i beskrivelsen. Men I får ikke mit Skype-navn at vide. Ej, det var godt lavet af Jax, det der. Kom igen. Og jeg ved godt lyden af lort på mig. Hvis lyden er lav, så skru op. Hvis den er høj, så skru ned. Men det er ikke smart. Jeg tror lige, jeg skal være lidt mere forsigtig. Undskyld, jeg er så stille. Men koncentrerer mig. Nice double kill. Jeg elsker Nidalee ult. Undskyld. Oh, what the fuck? Hvad fanden, lul? Ja, lul. Der er en, der skal reportes for feed. Nej, ej. Vi er ved at få en lortskrue. Så, yeah. Så er det nice. Nice. Jeg ved godt, at jeg kun køber hatte. Fordi jeg kan. Bare sådan noget, man kan. Fint. Nice. Attack! Oh shit! Det var ikke lige meningen. Ups. Det var ikke lige så meget meningen, det der. Men noget skulle vel ske. Så det var fint. Lulu, han er en god skrue. Lulu, feeding.
Undskyld, jeg er så stille. Der er lidt liv. Du sagde den tæt på. Helt vildt. Ej, lort minion. Nice nu. Fuck, jeg skadede mig. Vi skal lige have noget liv. Og jeg spiller også Summoner's Rift. Jeg optager det bare ikke. Jeg bedre lige ham. Ja, der er en feeder. Fucking feeder. Ej, så tæt på. Det var tæt på. Det var tæt på. Ja, der, den er god. Jeg skal bare lige have 2-2. Jeg skal bare blive optaget. Lulu fik kill. Ringer på Skype. Det er lort. Og jeg gider ikke at Skype nu. Ja, så kommer jeg lige og går i tårnet. Snakker vi den lige. Skal jeg se, når de går ind. Lord. Hvad laver han? Undskyld, jeg er så stille. Koncentrer mig.
Det var lorteult. Almost none fucking life. Skal lige have noget liv. Smid den. Ligger bare sindssygt mange derinde. Det er vildt, hvor mange jeg egentlig har lagt derinde. Dumt. Wow, jeg er hurtig. Jeg har slet ikke set, at der er så meget AP. Eller AS. Sådan. Endelig et useful ult. De får ikke quarter. Mås man ikke. Fuck. Det var lort. Køber lige min hat til. Men hatten. Hvor meget har vi nu? 400. Jeg gider sgu da ikke surrender. GG. Lord Skype! Okay, jeg kommer lige tilbage om 10 sekunder. Så med 2 sekunder for jer. Så er jeg tilbage. Det var ikke godt. Har jeg lige fået 1000 mana? Ej, jeg nåede ikke at bruge den. Det var ærgerligt.